Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har tænkt mig i dag, fordi jeg har brugt så meget tid på at snakke om kamera og linser og rengøring af det og så videre, så tænkte jeg, skulle vi godt tage og kigge på nogle af de billeder, der er blevet snappet igennem tiden? Det synes jeg var en umådelig god idé, så det havde jeg faktisk tænkt mig at gøre. Så vi tager lige en kig ind i PC'en her. Der var en, den var meget bedre, var den ikke det? Jo, det synes jeg også. Personligt selv, så synes jeg, at du er bedre. Godt så. Yes, nu kan vi. Godt, vi kan arbejde med et fæ. Det er din lokale å, og jeg synes, det er et lidt lækkert sted. Der er en god lyd, og når det vand, der det vælter rundt, så er det bare fæ. Det kan Brian godt lide. Så har jeg valgt at tage nogle billeder her i lokalområdet. Sådan der. Og de skal åbenbart lige loades ind først. Jamen, der er egentlig ikke rigtig noget at sige. Det er bare en sti. Det er en gang. Den var lige. Og så centrerer jeg den midt i mit fokus der, center den midt i. Så det, ja, det er egentlig fint. Og en anden form for vinkel. Samme billede. Det er bare en flot grøn. Og hop videre. Det her billede her, det er lidt stolt af. Der er faktisk en, der sagde, det minder mig faktisk lidt om Windows baggrund. Ja, det gør det egentlig. Og der tænker jeg selvfølgelig på græs og eng og solen derude, som er derude i horisonten. Ikke? Ikke så meget selve murværket, det tror jeg ikke rigtig Windows kunne finde på. Man skal aldrig sige aldrig. Månen spejler sig ned i vandet, årsagen til det billede her. Og så har vi Pinocchio, det er hjemme hos min fader. Det er mig, der øver mig i at tage billeder. Det er nok der, den ligger helt præcis, fordi der er nogle forskellige kulører, der er nogle forskellige materialer. Så tænkte jeg, at det kunne være fint at lige tage et billede af det. Derimod, det billede her er jeg faktisk ret stolt af. Når det kommer til nattehimlen, så er jeg er helt solgt. Nattehimlen, den er jeg stor fan af. Det der fokus her, det er simpelthen nattehimlen i centrum. Den har så flot, jeg aner ikke, hvad der sker derude. Aner det ikke, men jeg fik øje på det, mens jeg stod op på arbejde den dag. Og så kiggede jeg ud over, damn, det var flot. Så har vi en solnedgang her, der er ualmindelig smuk. Det er min datter. Det er ikke min datter, det er en stjernehimmel. Endnu en stjernehimmel. Jeg tror, hvis man sådan lige kigger skarpt efter, så kan man gå den, så kan man se Mælkevejen gå diagonal, tror jeg nok der. Fra højre hjørne til venstre bund, må det vist være. Og her ser man så lige hen over skorstenen på min faders sommerhus, ja. Det er min fars sommerhus, hvor jeg har været nede på et tidspunkt på Lolland og tog de her fantastiske stjernebilleder. Der var simpelthen stjerneklart. Det var så ualmindeligt smukt. Og det er så min lytbot, der holder det i forgrunden for ligesom at give noget dybde. Og jeg prøvede nogle forskellige ting og sager. Og her hen over huset her, der har vi simpelthen Mælkevejen, så står den så klart, som den overhovedet kan. Jeg synes, den er. Det er et super godt billede. Og dem tog jeg så lige et par stykker af, for ligesom at se, hvad gjorde det i forskel, hvis jeg tog lidt mere forgrund med. Dem er der så et par stykker af, kan jeg godt se. Ja, det er fint. Og lidt mere Mælkevej, og lidt mere Mælkevej, og lidt mere Mælkevej. Nej, det er bare en stjernehimmel. Det hus fra før i 7 forskellige varianter er så her i forgrunden svært at se, men lige oppe i venstre hjørne kan man lige ane husgavlen. Og så har man stjernehimmelen derudover. Det var bare alt stod bare stjerneklart den aften, da den nat, da det var simpelthen, det var helt fantastisk. Så tog jeg på traktormesse i årets messecenter. Der var en, der havde taget et billede man til det her, og smidt det op på Facebook, og der blev jeg tiltrukken af at tænke, hold op, det er godt lavet det der, det skal jeg da op og se, om jeg kan snappe nogle fotos af også, eller tage nogle billeder af, jeg synes, det var ualmindeligt lækkert og pænt, og det skulle jeg da op og se, om jeg kunne gøre efter. Og det bevises her ved at være lidt tættere på, og en anden vinkel, og så er der andre traktorer, og majtærskere, og ditten og datten. Men jeg synes, det er lidt hyggeligt med sådan nogle, hvad hedder det, modeller. Folk, der sætter det op og får det til at se smart og smukt og lækkert ud, og får det til at se ud, som om der faktisk sker noget på billedet. For eksempel, at majtærskeren tærsker og hælder korn over en, ikke en trillebør, men en traktor med lade på, og der kører en halmballe pres ud på en meget, meget smal vej, og traktoren knap nok kan være, og der kører en majtærsker ned i den anden ende. Altså, det er sådan ligesom, man har sat det op, gjort noget ud af det, det synes jeg faktisk er lidt fedt. Og så kommer lige ned i en anden vinkel, hvor traktoren er helt i fokus der. Og så er det majtærskeren, der er i fokus. Sådan ligesom for, altså, vi kommer ned i et perspektiv, hvor det sådan, kunne realistisk set godt være den rigtige højde, det er taget i. Og der er en trauter. Den er gået i stykker, så mekanikeren han hænger lige med måsen ud af sprinteren der. Ja, det er måske ikke til at se, men det er faktisk en sprinter. Det mærkte jeg, det kender vi alle sammen. Når vi kørte sprinter længe nok, så ved vi godt, hvordan en sprinter den ser ud. Ja, miljøskadet. Ja, lad os bare kalde det det.
Og så det der med at have fantasien til at sætte det op, så det ligner noget, og det faktisk ser ud som om, at folk har besøg, og der kommer, hvad det der er dernede foran. Jamen der står en mand og en kone lige i døråbning. Jeg gider da ikke sidde og udspecificere alt det der. Nej, jeg er fascineret af små modeller. Det er der er ikke noget rafle om. Når det er sat ordentligt op, så ser det godt ud. Og der er så lige et hus. Fra det samme hus fra en anden vinkel. Der er simpelthen lige en græsslåmaskine i John Deere, og en lille kat på bordet. Og jeg synes, det er, der er simpelthen så skæld for detaljerne. Det er super godt lavet. Og lige lidt mere model her. Det her, det var så en fjernstyret lastbil. Det synes jeg faktisk, det var lidt cool. Så kom lige rullende der, og så kørte de rundt, og de kunne tippe, og de kunne læse, og de kunne faktisk stort set alt. Og det var fjernstyret biler. Så det var sådan lidt cool, i stedet for at det bare var fjernstyret racerbil, som bare kører helt vildt stærkt. Så forsøgte de faktisk at følge regler og sådan noget. Og det her er simpelthen lige en wrestler woman, der er i gang med at lave BE-tong cement til sit lille hus og sin kat. Ja, man kan så spørge sig selv, hvorfor der er nogen, der havde valgt at sætte det op. Men det var sat sådan op, og det var helt vildt hyggeligt. Et lidt nærbillede her af damen i tights. Og tilbage til lastbilen, der er selv en gummiged og en... Ja, faktisk alt, hvad du så her, var elektrisk, vil næsten våge påstå. Ja, fjernstyret hedder det jo, så det hedder ikke elektrisk, det hedder fjernstyret. Og så havde de en maskindrille lidt. Men det var en, der skulle sige sand og sten og størrelser fra hinanden. Og så er der et nærbillede af en modellastbil, der stod i en stand, og jeg lige fik lov til at snige mig ind bag ved at tage et billede og et billede mere. Og så kan man så sige, er det en god vinkel, det ved jeg ikke. Man er nødt til at prøve nogle forskellige ting en gang imellem, for ligesom at få testet sin egen kunde og viden, og finder så ud af, når man kommer hjem, det var måske ikke så godt alligevel. Yeah. Så den her messe her, den var fyldt med alverdens ting og sager, der blandt var faktisk noget som Warhammer. Så der var lige sådan en tank, eller en kampvogn, eller en maskine her, en dræbermaskine, og en flymaskine. Og... Så tilbage til stjernehimlen, det er jo noget at springe fra flymaskine til stjernehimmel. Ja, yeah. Værsgo. Og det der må man så sige, det er en majsmark. Jeg kiggede længe den sæson for at finde en majsmark, hvor jeg faktisk kunne få en suveræn stjernehimmel. Det havde jeg en del bøvl med at finde. Men det lykkedes mig. Og synes faktisk, jeg kom rimelig godt ud af det faktisk. Det synes jeg selv. Man kan godt lige se, at vi skal lige vente et par sekunder her, for at få læst dem ind. Så det sidste, der skal jeg bare være stille, så bliver der masser af små klipninger. Ja, det gør der nok. Jeg fandt en masse forskellige vinkler på den her majsmark her, og synes, det var helt fantastisk. Så prøvede jeg med noget lys i forgrunden kontra stjernehimlen. Og det synes jeg faktisk også, det virker rimelig okay. Det her det er faktisk en af de billeder, hvor jeg tænker, det her slap jeg rimelig godt fra faktisk. Der, jeg tog en delens masse, men en af dem fik jeg lommelygten til. Det har været en lommelygte, jeg har brugt her, så den spejlede helt korrekt og hele vejen ned igennem. Og min lommelygte, den har sådan en zoom-funktion, hvor den så kan skyde lyset langt ud, og så kan den gøre det kort og bredt. Eller sådan langt og smalt. Så er vi ude ved Ævle Bævletoft, for det der, det er fregatten Jylland, der ligger der med lys på for fuld skrue. Og så er den knap så skarp igen, så det er jo lidt mere behageligt at se på. Så der er jo stor forskel på, hvad man gør ved sit lys, og hvor længe man har åben for eksponering, og hvor meget ISO man tager ind, osv. osv. Så alt har jo dybest set effekt på dit billede. Og det der, det er nok væsentligt mere behageligt at se på, end nogen vil sige. Men som I nok kan se, så er den ikke ligget helt stille, den bitte fregat. Også selvom der faktisk var vindstille den dag. Eller er det mit kamera? Det kan da godt være, det er mit kamera, der har bevæget sig lidt der, fordi jeg kan da se gadelamperne. Stort set alt er bevæget i samme retning. Nå, det er først nu, jeg ser det. Så smider vi det billede væk. Det er mig, en stjernekaster og langtidseksponering. Og så laver jeg en spiral baglands. Det synes jeg var fedt. Det her er ikke en reklame for nogen sko overhovedet, hvis nogen kan se, hvad det er for en mærke. Det er det ikke, nej. Det er mig, der har købt et par sko, og så tænkte jeg, at jeg vil prøve at se, om jeg kunne tage nogle gode billeder af dem. I tilfælde af, at man en dag skulle lave sko-reklame, billeder, et eller andet, noget i den stil. Jeg tror, det er sådan, jeg skal sige det. Så har jeg valgt at så simpelthen tage dem med ud en tur på en vandretur ud i skoven, og så se, hvad jeg kunne finde. Og så er der lige en, hvor det er lidt mørkere. I kan godt se farveforskellen, ikke også? Yes. Der har jeg lige kørt en kende. Nå ja, forresten. Ja, det ved jeg ikke, om I kan se. Men den gren, der er der hen ved hælen, den har jeg prøvet at manipulere ud af billedet her. Sådan som man havde skoen i helt. Så grenen den stopper lige bunden af solen. Der er et vandtårn. Og langtidseksponering. For lang tid vil jeg næsten sige. For du kan se græsset. Næste billede her skulle du gerne ikke kunne se græsset. Lige præcis. Så ser det altså noget anderledes ud. Men vandtårnet i sig selv var det der var i fokus. Det var ikke så meget stjernebilleden. Fordi jeg mener ikke der var nogen stjerner på himlen den aften. Der var rimelig tåge. Der var blæs og der var skyer der bevægede sig. Og det kommer også til at ligne tåge.
Så det er lidt svært at vide, sådan lige sådan tog og har nok været væsentligt længere nede. Så det er noget ævel at sidde på Sibon. Det er rigtigt. Så gør vi det igen her. Lidt en anden form for eksponering og en anden vinkel. Det kan I godt se. Ja, godt. Vi går videre. Okay. Så er det vandtårn igen på lang afstand. Ah, man kan godt sige, at der har været lidt tåget, fordi man kan da se, at det lamperne skærer. Eller? Nøj! Så er vi hjemme med min fader igen, og dennes kone. Og de har, det er faktisk min farfars sparegris. Farfar, der har lavet den der over i sommerhuset over på Mols, er jo lidt sø. Altså det, at han selv har lavet den, det er jo det, der ligesom gør hele ting ved det her billede. Ikke? Altså, det gør det hele billedet her unikt. Den sparegris, den kan du ikke købe. Den kan du bare ikke købe. Det er min farfar, han har lavet. Slutbrud. Så er han ikke længere. Så har han lige fået to tegnstifter som grønnøgn. Og den ser simpelthen lige grøn. Grøn. The greenest. Dollars. Grønne penge, hvad det hedder. Det hedder the green. Så den ser simpelthen grønne dollartegn dog. Den der bedre sparemøft der. Så tilbage til vandtårnen. Vandtårnen har så åbenbart haft et blålig skær også. Jo. Og det har vi så også lige prøvet at lave lige overkanten der. En sø her, og der er en, jeg får til at rende en tur med den lampe der. Det er helt vildt. Jeg forsøger altid noget forskelligt med lys, for ligesom at se, hvad gør det af forskel, og hvordan kan man ligesom bringe det ind i billedet. Fordi det er jo lidt fedt, at du har en mørkt, men du kan stadigvæk se, hvad der sker, og lige så bange, så det er inde i mit centrum. Det var sådan set broen, jeg forsøgte at få lyst op på det tidspunkt, kan jeg huske. Så har jeg været ude og tage billeder af julelys. Jeg synes, folk, der gør noget ud af julelys, synes jeg faktisk er, det er lidt fedt. Når man bare har det der mørke, ikke? Så kan man lige få lidt mere lys på, og lidt mere lys på. Og så kom der lige en bil forbi. Så er der striber. Så er der en vindmølle. En utrolig gammel model. Den har jeg så også været ude at tage lidt billeder af. Og det er sådan lidt forskellige vinkler. Men i bund og grund, det er en flot vindmølle. God gammel håndværk. Det er god gammel håndværk, dog. Yeah. Og det er virkelig, jeg har virkelig fået taget den i nogle forskellige vinkler der. Den sletter vi bare. Det er en skov og en svamp og en bund. Aner ikke, hvorfor det er. Det her ved jeg så godt, hvorfor jeg er. Det her billede her, synes jeg, er utrolig flot, fordi du har sådan en form for linje, der går fra hjørnet af billedet, og så bare ud i, ja, du aner ikke, hvor den fører hen, og det kan jeg godt lide. Det synes jeg er lidt fedt. Og så det der med, at det er skov, og det er bund, og det er moder natur, der spiller med kraftaren. Og så har folk alligevel fået rettigheder til lige at lave en lille sti. Der. Og den sti, den går faktisk den vej der. Og så har vi solen deroppe i hjørnet, som ligesom kaster nogle skygger og noget. Jeg tænker, det er meget poetisk. Eller noget. Og en anden vinkel, det kan jeg godt se. Vi hæver os lige lidt fra grunden af der. Bunden. Det er et billede fra Tivoli inde i København. Og hvis man mærker det, så er det faktisk de eneste mennesker, der sådan rigtig er kommet med på det billede her, for der var fyldt med mennesker hele vejen rundt her. Og så længe de er i bevægelse, så bliver de ikke registreret, som i forhold til nogle af dem, der har stået nede omkring juletræet, eller dem, der har stået op ved du kan se, bænkene på væggen der, ikke? Så lige op på kanten af væggen, der har du simpelthen lige en flok mennesker, der står hen langs med, og så helt ned i bunden dernede, nede ved træet også, på grund af, at de har fået lys og sådan noget, så er de også blevet lidt lettere registreret. Men det er langtidseksponering igen, der gør, at de faktisk ikke er så tydelige, og der er ikke så mange, som der ville have været. Hvis det var, at jeg bare havde taget et billede, så havde haven der sådan set været fuld. Det er helt vildt. Det er lidt imponerende, hvad fotografi kan gøre. Og det samme gælder sådan set også for det her. Skal vi se, han lod den, hvad sker der for den? Den bare frikadelle. Og så har vi et billede her mere, det er akkurat magen til samme område, bare en anden vinkel, et skud i en anden retning. Så får du igen nogle juletræer, noget lys og noget. Og igen, en anden form for eksponering, der gør faktisk, at mennesker når helt væk til sidst. Og der var lidt mere lys på. Og de der lamper der, det er altså ikke fordi, de slører, men det er simpelthen bare fordi, de roterer rundt. Ja, det er lidt mærkeligt, men det gør de altså. Jeg synes, det er blevet nogle gode billeder, jeg er lidt stolt af dem faktisk. Og så synes jeg bare, det er fedt. Men her får du en idé om, at langtidseksponering, der er nogen, der har stået lidt stille, og så de, eller også er de bare gået enormt langsomt, så de har printet sig ind i billedet, men alligevel så er de ikke helt den skygge. Det er faktisk næsten bunden af billedets centrum. Der har du et hus med noget lys i. Lige foran det hus der kan du sådan ane, at der har været stået mennesker, som der ikke har valgt at printe sig ordentligt ind i billedet. Godt, vi går videre. Samme er det med her også. Det kunne jeg så godt have gjort, sådan at jeg måske havde, fået det lidt mere lige, i stedet for så skævt et billede. Ja, det kunne man jo godt. Men igen, det kan du altid redigere i post, hvis det skal være, man alligevel skal ind forbi post. Office. En karusel, der snurrer rundt for fuld skrue over i den anden side. På den ene side. Gør, at lysene bliver sådan lidt mystisk. Her ret fremme, der har vi igen en karusel, der snurrer rundt. Og så stopper den. Snurrer rundt og stopper. Snurrer rundt,
stopper, snor rundt, stopper. Aner ikke, hvad det er for noget. Der er noget blå lys nede foran min skærm, kan jeg se. Kan I se det? Det er der. Det går sin vej. Det er der. Det går sin vej. Nå, videre i livet. Så havde de noget musik, og så gik det her vandshow ellers fuldstændig bananasplit. Det var sådan meget cool. Så der var lys, og der var vand, og der var sprøjt, og der var alt muligt. Det var fedt. Det der skib, der er det faktisk en restaurant, hvis jeg ikke husker helt galt. Og så forsøgte jeg at tage et billede, så kom jeg i tanke om, nå ja, det kan man jo ikke. Det er faktisk den ude centrum af billedet, bunden centrum af billedet. Og så vil jeg gerne have haft, det er faktisk den eneste, der bevæger sig. Resten ligger jo fuldstændig stille, som I nok kan se. Og det er fordi, den ligger på vandet, og vandet har ikke stået helt stille. Det blev sådan der. Og her igen kan vi se, der er nogle menneskeskikkelser, og alligevel så er de der, og så er de der ikke helt alligevel. Og så gaden her, det var fyldt, der er to billeder, og det var fyldt. Så er det nyere, og det er krudt, og det er bang, og det er op i luften, og jeg elsker krudt. Dem, der ikke ved det, har ikke fulgt mig længe nok. Dem, der ved det, de ved godt, at jeg er bindegal, når det kommer til krudt. Og jeg synes, det er fantastisk. Jeg er helt... Det er fantastisk. Og det er fantastisk. Og det er fantastisk, blev der sagt. Og det er så stjerner. Der var jeg oppe på en mark, før jeg skulle hente nogle skolebørn en morgen. Og fik øje på den her stjernenattehimmel, eller morgenstundshimmel. Lige inden... Jeg kan ikke huske, om den bliver meget anderledes. Jeg fik at vide... Jeg postede det her på et tidspunkt ned på Facebook, og så fik jeg videre en af mine kammerater. Du kunne da godt lige at slukke lyset i bussen. Ej, skib og skræk, det er ligesom meningen, ikke også? Det er meningen, at det lys der, det skal være tændt, ikke også? For at sige, hvordan det er. Det er ligesom for at give det noget forgrund og noget anderledes noget. Sådan. Hvis man endelig skulle, der er ikke så mange stjerner, så kunne man lige lægge mærke til bussen. For der var en, der mindede om en sol. Det er faktisk den over bag buskene. Lysende plet, og det er ikke solen. Det er en stjerne. Det er så vildt. Der er den igen. Og igen. Men der er så også nogle billygter der, nede i skoven. Eller nede i træerne. For jeg stod bag sådan en læhegn, der blæste vist rimelig kraftigt den morgen faktisk, når jeg husker tilbage. Så har vi noget by og noget Aalborg derude, som bare lyser op, som bare pokker. Og så er der flere af de billeder der. Der er en anden vinkel, og der har jeg så, eller der er lyset så åbenbart selv gået ud, fordi det går ud efter en vis rumstid. Og så får man ligesom noget lys på forgrunden, takket være den bil, der lige kommer susende forbi der. Og så mit billede skævt. Fæ. Ej, det er ikke fæ. Det er sådan lidt træls. Men det går nok. Det er ikke dem alle sammen, der bliver lige gode. Og igen, det er øvelse gør mester. Hvis du aldrig kommer ud og tager nogle billeder, så er det ligesom om, så kan det være det samme. Jo, det kunne faktisk. Det kunne akkurat være det samme. Sådan der, så kom den vis igennem. Den bliver rimelig... Jeg tror faktisk lidt, det er Mælkevejen igen, jeg har været ude og kigge efter, men jeg er ikke sikker. Jeg synes, jeg fornemmer den. Du har skoven, den går i den ene retning, sådan skråt op. Så har du faktisk måske Mælkevejen, der går skråt ned og rammer midt på. Ja, det er svært at forklare, hvis man ikke kan se det. Men jeg synes, jeg fornemmer det, men det er ikke sikkert. Det der er taget med mobiltelefon. For jeg havde ikke mit eget kamera. Havde jeg det? Jeg havde ikke mit eget kamera klar den morgen der. Men det var simpelthen så flot. Den måde lyset, der det kom ud igennem skyerne på. Og det er solen, der er ved at stå op. Ah, men det er simpelthen, at den kan give de der fingerspil der. Det er for siveren der. Og igen, det minder mig bare lidt om Candy Floss en gang imellem, når jeg kigger op på de der lyserøde skyer der. Og samme billede, bare knap så meget zoom måske. Ja, knap så meget zoom. En dobbelt regnbue, den var jeg lidt stolt af. Så har vi månen. Så er der motorvej. Det er E45. Morgenstund. Dem er der lige et par stykker af, nemlig. Man kan så sidde og undre sig lidt over. Jo, det er to vidt forskellige. Ja, selvfølgelig er det. Okay. Hvorfor lyset er bright eller white, hvid herover og det er gulligt herover. Det er spørgsmålet om, hvilket form for indstilling, du bruger på dit kamera. Og når du så går i post bagefter, så kan du altid, så længe du skyder i det, man hedder RAW, eller RAW, R-A-W, så kan du nemlig stadigvæk justere på, om du vil tage landskab, eller profilbillede, eller portræt, landskab og så meget andet. Og så kan du så tage en anden type, og så får du simpelthen den her, og det er akkurat samme indstillinger. Det er taget med, det er bare ændret lidt i post. Jeg synes bare, det er fedt, at man faktisk kan det der. Så må man lige tage nogle streger. Man lige tage nogle billeder af nogle biler, der kører stærkt. Og her er det sådan lidt mere, hvad hedder det, meget bevægelse flere steder på en gang. Og jeg står op på en motorvejsbro. Det er måske ikke helt lovligt, det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg lader mærke til, der var lige en mikrofon. Jeg lader mærke til, at der var nogen, der ikke kunne finde ud af at køre ordentligt, fordi de skulle lige holde øje med enten mobiltelefonen eller et eller andet. Jeg tror ikke, det var min skyld. Men lige så sagde det bare skrald bang bag ved mig, så var der to, der har haft samstød. Så har du gelænder, og det er sådan ligesom, at du danner en trekant, det der, tænker jeg. Men det lys der, det synes jeg er lidt fedt. Det er det der med at prøve sig noget forskelligt. Og sådan noget.
så månen solen rigtig vest op, og så kom solen op. Nej, det er bare fordi, jeg tager lidt mere eksponering på. Så er vi over et andet sted, hvor jeg også prøvede at tage nogle billeder af noget stjernehimmel, og så har jeg forsøgt at lege med nogle... Jeg hørte en bil, der kom i det fjerne, og så nåede jeg lige akkurat at få indstillet mit kamera, så jeg kunne få det der billede her. Jeg synes nemlig, det er rigtig, rigtig fedt billede her. Jeg ved ikke hvorfor. Altså, det kommer i flere versioner. Men det er hovedsageligt bare med forskellige indstillinger. Så det er så sort-hvid, og så bare lige give mere, lidt mere på brightness. Så får den ligesom den der... Så kan man gå herover, så kan man... jeg elsker at lege med det. Når jeg har tid. Det er bare det fedt. Og så kom vi ind til Aalborg. Mig og mit ego. Jeg kørte på et tidspunkt togbus mellem Hjørring og Aalborg. Og så brugte jeg min aften, da jeg fik fri, på at rende rundt og tage lidt billeder af byen. Så er der noget kunst på den der elboks derovre, og lysregulering, og det er bare fag på Aalborg-tårnet. Og jeg tror nok, det hedder Det Hvide Hus, det der. Men det er lidt fedt at kunne tage et billede af gaderne, der ligger ude hen, synes jeg. Det er lidt fascinerende, at man kan det. Det kan man lige få lov til det. Så er vi helt ude i den, der hedder... Kan jeg huske det? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det er ikke Gu. Det er over på den anden side. Det er over ved den gamle mølle. Hvad delen er det hedder? Nå. Men de har i hvert fald sådan en høj, og så har de det her, og det skulle vist nok være et gammelt klokketårn. Og så har jeg prøvet med noget lys og noget ikke lys, og jeg synes faktisk, det der er bedst, for at være helt ærlig. Det der, det er sådan lidt, lad os lige betragte, fordi det er faktisk lidt flot der. Det var flot. Brian, du har gjort det godt. Så var jeg også op i det, der hedder Brønderslev, for der har jeg kørt forbi, mens der har været toget, og var fuldstændig fascineret af, at de havde sådan en kirketårn her med lys på. Det kirketårn her, det har jeg så taget nogle forskellige billeder af, og prøvet med min egen lygt lampe, lidt ligesom med det andet tårn her. Jeg prøver at smide noget lys på i forskellige vinkler, så kører vi herover. Der er stjernebillede, stjernehimmel, og der er, vist lige lavet en eksponering for langt, tror jeg. Fordi det ser ud som om stjernerne, de faktisk løber lidt, måske mest ud i siden til venstre. Ja. Så har vi prøvet med lidt lys nede foran, så eksponeringen ikke var så lang, og så har vi prøvet med noget lys uden lys. Det er jo så man til det her, bare en anden vinkel. Og så har vi prøvet med lys om bag den der søjle der. Sådan ligesom for at give den noget forskellighed. Og derfor har jeg faktisk været ved at vælge, fordi de er alle sammen fede på hver deres egen lille måde. Men det der, det må jeg nok sige, det er favoritbillede. Det ser eventyrligt ud, på en eller anden mystisk vis. Så har vi nogle vindmøller, og vi har noget... jeg tror nok, det er ham, der hedder Orion. Orion. Skulle mene, det er ham, der hænger der et eller andet sted. Blandt de stjerner der, hvis jeg ikke husker helt galt. Men det er nemt at se, når det er, at du står og kigger på almindelige stjerner af det himmel, og du så lige pludselig laver den her langtidseksponering, så får du så mange flere stjerner med, som du har slet ikke anet, du kunne se. Det er faktisk lidt, det er lidt syret, det er lidt fedt, det er en verden for sig, det er lidt... Perfekt. Ja, det er bare en stjernehimmel, og den bliver ikke klarere end det der. Men igen, at du kan se det der, det kan du ikke se med det blotte øje, når du går udenfor og kigger op. Det kan du næsten ikke. Så derfor så er jeg ret fascineret af det, det må jeg nok aldrig tilstå. Og der er noget igen, Brian han tilstår. Han tilstår mange ting. Igen, der har vi Orion igen. Det er helt sikkert. Den er til at se. Lige godt centrum på billedet, der har du hans tre stjerner for hans livrem, og så har du hans skide nedenunder til hans sabel eller svær, som han holder i to hånder. Han holder det i to hånder, det gør han altså. Det er lidt svært at vise, når man egentlig ikke kan sidde og pege på et kær. Jo, det kan jeg jo egentlig godt med den her. Så der har du hans hånd på sværet, og så hans svær går derop. Det her, det er hans tre stjerner, og det her, det er hans skide, den går derop til. Så har han fod der, og jeg skulle mene, det er også hans fod, hvis jeg ikke husker helt galt. Så herop der skulle Medusa, eller en eller anden gerne være, som han skulle til at hukke hovedet af, hvor det siger, swing, chop, chop, chop. Nå, videre i livet. Så vi den der, sådan, det kunne vi godt, vi sne den ind. Mere stjerne af det himmel, og så har vi et skilt i bunden. Det er også oppe i Brønderslev, taget hen over nogle markeværk. Så kom vi til Aalborg igen, Nørresundby. Der har vi, det må være Aalborg Cement. Hvad de kalder det? Aalborg Cement. Aalborg Beton Cement, der ligger over på den anden side der. Og ved at lave en masse Aalborg. Og igen. Og det er jo så fedt nok, det der røg der, ikke? Det er røgen. Det røg ud fra skorstenen. Det er når du tager et langtidseksponerende billede, så kan du se røgen, den bevæger sig på den måde. Altså bliver sådan helt vildt fedt. Og det må så være Aalborg i en anden vinkel. Ja, det er det også. Der står jeg over på en bakke ved Nørresundby svømmehal. Står jeg helt op på toppen, så højt jeg overhovedet kunne komme op. Så er vi nede i Nørresundby centrum, nede ved floden eller åen, eller lige klisterkanal. Der har de nogle... ting bliver bare lidt flot, når natten står på. Det gør det altså. Det er det samme område, jeg tager de her billeder i.
Så er der light med eksponeringstiden her, eller ISO-mængden, eller et eller andet. Der er i hvert fald et eller andet lige der. Og så er der vand og spejlbillede, og det er bare lækker. Så er vi ved at være over ved Nørresundby Bro. Der kom der en ambulance ræsende rundt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der kommer sådan noget blåt stiplende linje. Det er simpelthen ambulancen, der lige ræser rundt. Men jeg var faktisk ved at tage billeder af det der lyspjat inde under broen. Så det var rent skært tilfældigt, at den lige kom. Jeg ved ikke, om den ødelagde billedet. Det synes jeg nemlig ikke, den gjorde. Så prøvede jeg bare at tage nogle billeder af noget forskellige kulør og farve hernede. Men jeg kan godt se, at den måske lige til god sige. Så har du ind mod Sundby McDonald's, hvis du kører den vej der. Og så kigger vi hen over broen, og der kom en bil. Det var ikke meningen. Men prøv lige at se. Der er lys i alle tre signaler. Det synes jeg selv er meget skægt. Ho, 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 det er julemanden. Så er Nørresundby Bro simpelthen tømt for køretøjer. Der er ikke bil der på. Det her, det er simpelthen Mælkevejen. The Milky Way. The Milky Way. The way from top to bottom. Yes. Værsgo. Et stykke Mælkevej. Og det er modsat side af Mælkevejen. Og så har vi jo Rian herovre igen. Se om I selv kan finde ham. Lad os se. Den her skulle gerne blive pænere. Yes. Der kom lidt flere detaljer på den der. Sådan. Det her, det synes jeg også er et meget nydeligt billede. Det værste af det hele er, når man ved, hvordan området her det ser ud, så er der faktisk en gyldetank lige foran os. Og det kan man så heldigvis ikke se. Men jeg synes faktisk, at der er lys lige der hen over gyldetanken. Og så har du stjernebilledet, og så har du noget træer i forgrunden. Jeg synes også, det er sådan et okay cool billede. Og det er så lidt flere vinkler åbenbart. Og så er der lidt med Orion. Ja. Nu kan I godt se Orion. Nu har jeg set ham i så mange vinkler. Så kan I godt se ham nu, ikke også? Det kan I godt. Der. Bum, bum. Godt. Vi går videre. Og så kommer vi herom til et skolebarn, jeg engang havde. Og der var jeg lige heroppe på toppen en morgenstund med guld i mund. Solen er ved at stå op derude. Og jeg synes faktisk, det her det bliver bedre og bedre. Jeg ved ikke, hvad I andre I synes, men der er meget lys her. Det ved jeg godt. Det ser sådan lidt voldsomt agtigt ud. Men det er også ligesom om, det er måske også lige mørkt nok, ikke? Men jeg tog nogle forskellige billeder, hvor indstillingen lige var blevet, så den gik sådan en trip-trap-trap-træsko. Men det her, det er sådan den hårde version fra skarp til mørkt. Åh, ingenting. Det her, det er min datters kirke. Eller, det er hendes kirke. Det er den kirke, hun blev døbt i. Tog lige og fik noget vand i hovedet. Det er den kirke her. Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder. Det er sådan lidt pinligt, men den ligger i Aalborg Øst. Og en anden vinkel på samme kirke. Og en tredje vinkel på samme kirke. Og så har vi manden, der går fuldstændig lysshow amok. Om julen, når julen står for døren. Den 1. december, så har han det her ude i haven, og det er overdreven. For nogen andre, de synes, det er festligt. Og jeg kunne åbenbart ikke finde en mellembalance. Men det var lige her omkring, hvor jeg var sådan begyndt at tage sådan nogle billeder her. Så altså øvelse gør mester, som I nok kan se. Der er et andet hus, der også er blevet godt dekoreret ind. En anden type vindmølle, end den, vi har kigget på tidligere. Jo. Fin er en gammel type. Tænk sig, den står stadigvæk, og den er fra den opført, har den gjort utrolige ting, som male masser af korn, ikke? Altså det, og den står stadigvæk. Det er jo håndværk, der virkelig vil noget. Jo, det kan da godt være, at folk de har været så søde at passe på den, men alligevel. Ja, så har vi en kirke, jeg stod og kiggede på den der, så vendte jeg mig om, så fik jeg øje på det der. Det synes jeg faktisk, det er en pæn ting. Altså kirken og lågen, og jeg fik det måske ikke rettet helt ind til højre, sådan, så det virkelig blev sådan et pænt billede, men så sprang vi videre. Månen kan faktisk godt virke lidt ligesom solen. Og så er der så igen to forskellige kulør på samme billede. Og så er det blevet skåret lidt i, kan jeg se. Det er blevet kroppet lidt. Ja, jeg ved ikke, hvad I tiltalt mest af, men jeg kan i hvert fald sige så meget, at det der, det er sådan, som det ser ud. Og det der, det er sådan, det ser ud, når det er RAW. Og så har vi min egen have her i snevejret, som du kan se over ved lampens skær. I lygterne skær. Og min datter, hun har vappet rundt ud i sådan en, tror jeg, der var. Hun har hygget sig. Og så er der nogle træer her, der er lidt specielt unikke. Jeg kørte forbi dem før, og kunne ikke huske, hvor dalen jeg så dem hen. Så kom jeg forbi dem en dag, og heldigvis havde jeg mit kamera med. Så snapper jeg lige en foto eller to. Jo, to. Så er det her lokale område her, hvor jeg har været ude. Og der tror jeg faktisk, vi har Orion lige henover, faktisk. Jeg går lige Orion. Orion, han er sej. Yeah. Lige henover vinduet, der har faktisk Orions bælt. Nej, det er ikke hans bælt. Det er hans skide til hans dolk. Og den her husmur her, den her kommer i forskellige kulør, hvis jeg ikke husker helt galt. Ja. Men jeg er lidt fascineret af den mur her, den måde, som stjernerne de stod på og sådan lidt. Det der, det kan vi vist godt slette. Det er der en grund til. Der er lampen kommet ind i lyset. Eller. Se, der er jo det der, det her en bil, der er kørt forbi og givet et skær. Helt unikt billede. Det krævede, der var en bil, og den kom på det rette tidspunkt. Så har jeg selv prøvet, og igen prøvet, og så var det uden lys.
og så var det med lidt mere ISO, så den trak lidt mere frem af lys, stjerner og himmel. Og det er faktisk et lidt fedt billede, ikke? Jo, det synes jeg også. Det er lidt sejt. Samtidig med, at vi fandt sne, så fandt vi gojø, men også lige en mælkebøt. De krapyler og krapater, de overlever bare alt, man. I'm a survivor! Det kan det i hvert fald godt tillade sig at synge. Det er så også i rav og ikke rav. Så har vi billeder og stjernebilleder igen. Skudt igennem vinduet og lidt lige op og noget. Og et man til her, hvor vi ligesom lige kigger på. Ja, hvad kigger vi på? Vi kigger på et vindue og en mur. En halvmur, som... Jeg synes, det er lidt sjovt, at man kan stå og kigge igennem vinduet, og så kan man kigge ud på den anden side, og stadigvæk stå på den anden side og kigge op, og stadigvæk se stjerner, uanset hvor du kigger hen, så er stjerner på begge sider af muren, ikke? Fordi det er stadigvæk en stående mur. Så er der det her, den her dør her, den får lige noget lys på et tidspunkt, men der forsøger jeg sådan først lige at fokusere på stjernehimlen, og så får den lige noget forskellig belysning, for lige at se, hvad det gør forskel, og sådan noget der. Det her billede, hvis jeg ikke husker helt galt, så nej, det gjorde jeg så. Jeg håber lidt på, at det blev rettet op på, sådan, så det havde, døren den har stået lige, men det der billede der, det synes jeg faktisk er lidt fedt. Det synes jeg er lidt fedt. Det der er også fedt. Men det der, det er fedt. Det der, det er også fedt. Jeg kan faktisk ikke beslutte mig. Det er typisk. Så det ender med, at jeg svømmer og vælter i billeder. Det er sådan, når tingene lige springer ud, så bliver det bare så lysegrønt, og det er det, jeg har forsøgt at fange her. Det er tre forskellige kulører. Du har en blodbøge først, og så kommer, eller ikke en blodbøge først. Hvis du kigger fra forgrunden af billedet, yes, så har du en bøgehæk, og så har du højst sandsynligt det, man kalder kinesisk kirsebærtræ, lyserød, lækker. Så kommer der en hængebirk, grøn som bare pokker, og efter den, der kommer blodbøgen. Så det er ligesom for de her tre forskellige nuancer lige ved siden af hinanden, det synes jeg, det var lidt fedt et eller andet sted. Så derfor så hapset jeg det billede her, men det er så ikke blevet så godt, som man gerne vil have haft det, men sådan er det jo. Kan ikke altid, nej. Og det er en blodbøge igen. Og det ligner en rigtig jungle, for at sige det mildt. Så den er fin, den er god. Så har de her firkantede bøgehække, som er ude ved, ja, det er på vej til Esbjerg, hvor jeg fandt dem, og det var på landevejen. Og jeg synes, de er lidt specielle, fordi de er så firkantede, og det er ikke en sammenhængende hæk eller noget som helst. De står bare som sådan et par klodser, så de lige sat der. Og de står nemlig sådan der. Og det synes jeg er lidt unikt. Tak for en unik fotooplevelse til husejeren derinde bagved. Det er fint, du gør sådan noget. Så har vi mit pæretræ, der står derude i haven. Og så lyset her, der falder ind igennem døren her. Lysindfald i døren. Det synes jeg, det ser lidt fedt ud. Og så får vi lige solen, hvor den får lov til rigtig at sparke igennem. Og solen, der lige får lov til at titte igennem mit pæretræ udenfor i haven. Der skal jeg lige love for, Brian, han trænger til at få klippet græs. Nu sagde jeg det selv, for at du ikke skulle sidde og tænke det eller sige det, ikke også? Og sådan lidt mindre sol med lidt mere pæretræ. Det synes jeg faktisk, det er også et godt et. Så var der en morgenstund igen, hvor jeg havde lidt mere tid i overskud. Så var jeg lige herude i den her by her. Og så har jeg lige nogle billeder af en kirke der. Og der var en ordentlig omgang ender, der hyggede sig her. Yes, de svømmer ind i det kanal. Og kirken, det er så bare en dør, og så har jeg forsøgt at lave nogle linjer og sådan noget. De snakker jo alle sammen om, vi skal følge de her, det gyldne snit i alle retninger. Sådan ligesom for at lede folks blik hen på noget, for eksempel. Så her, der bliver dit blik formodentlig ledet hen på døren, fordi et, det er sådan rimelig lyst, og to, du har gangen og træerne, der ligesom peger op mod døren. Så kan man selvfølgelig godt blive afledt af det skilt, der man kan godt blive afledt af den bil, der holder ud, og den sten over den anden side, sådan noget. Men det var ikke meningen. Og det er simpelthen døren på kirken, kirkens tårn og kirken i det hele taget, og kirketårnet i fuld højde. Det her træ her, det er jeg lidt imponeret over. Det står mutters alene ude på en mark. Mutters alene. Der er ingen andre træer i nærheden, og det står bare alene. Jeg synes, det er lidt skægt, fordi når man så tager lidt afstand der, så har man træet alene. Og jeg tænkte, det bliver et kanon godt billede, det der. Og især når marken der, den bliver sådan helt gullig. Og så er der bare en lang vej her, og jeg tror faktisk, det er den samme lange vej. Bare to forskellige, hvad hedder det, radikal og vertikal. Hvor det hedder radikal, er det ikke, nej, folk vil sige det. Papegøjer, dem synes jeg også, jeg har fået ramt sådan rimelig perfekt med fokus. Og papegøje, og så knap så godt ramt. Og så prøvede jeg noget med en bakke her, og så noget lys, og noget, altså som I kan se, skyerne, de danser lidt rundt. Men der var faktisk noget med skyerne, lyset det faldt rigtigt, det så virkelig godt ud, når man stod derude, fordi skyerne de bevæger sig så hurtigt, så det var også bare lige med at være, have fingeren på trækkeren. Så er der skovbryen her, og så en vej, der forsvinder ind i skoven. Og så er vi tilbage ved den der, den troede jeg faktisk ikke, jeg havde flere billeder, det havde jeg så åbenbart. Lidt mere skov. Se, her der har vi noget vand, det er springvand, og det er over i Ravnkilde. Og det er lidt, altså her der er det taget med en hurtig lukker, så får du det her, hvor du ligesom fanger det gyldne øjeblik. Så har du det her, hvor det hedder langtidseksponering.
så bliver det sådan ligesom mælkehvid. Og så er det jo, så fanger den jo sådan set faktisk næsten fra strålen starter til strålen den lander igen. Og det kommer så til at se forskelligt ud med belysning og sådan noget. Der skal også være lidt mørkt, men det skal heller ikke være for mørkt, for så kan man ikke få de her belægninger og området omkring. Du kan se, der er lys i den lygte, der står over i fjern. Så er der et hus her, der er fået noget julepynt. Det kan vi godt lide. Og det har vi lige taget i en vinkel, hvor det så også ligesom ligger vandret med hustaget. Og så vejen den hælder lidt. Så det gad jeg så ikke. Ikke fordi jeg er dogen, men fra Bornholm til Skagen, altså, og så til billeder af alle kirker. Det er pænt mange. Jeg ved godt, det er reklame for mit bus, og det er det så ikke alligevel. Men det er eksponering, og ja, det er åbne og lukke, og F-stop og ISO, jeg leger med her. Fordi som I nok kan se, så har du stjerner, så har du ikke så meget stjerne. Og så er der lys indeni, og sådan noget der. Så jeg forsøgte mig lige sådan med nogle forskellige ting og sager. Slukke lygter og sådan noget. Og ude fra siden af. Det jeg er mest irriteret over her faktisk, det var sådan set, at den kapsel der, den manglede. At den kapsel på bagdækket, den manglede. Det var hvor var jeg træt af, men det så jeg først. Nej, så jeg det. Jo, det vidste jeg godt. Så der, kører vi lidt lysforskel igen her med, det kan I godt se, ikke? Dut, nær billede. Og så vendte jeg mig om, og så havde vi det her billede. Der synes jeg helt klart, at det her er det bedste. Så har vi åen i en anden vinkel. Det er den lokale å igen. Jeg har altså brugt en del tid dernede på at tage nogle gode billeder. Jeg synes selv, jeg har fået nogle fine billeder. Og igen, den sletter bare. Her har jeg på et tidspunkt været ude for at tage nogle billeder med noget lys og noget tåge. Jeg skulle mene, de kommer senere hen. Så render man rundt i lokalområdet, og så finder man lige pludselig den her bro her, og finder den her vinkel. Jeg synes faktisk, det ser ualmindeligt godt ud. Det er et gammelt træ, der er væltet ned, og det står fuldstændig urørt og ubeskyttet. Som I kan se, så er der vokset et træ op lige midt her i forgrunden, midt i vejen. Så det er jo ikke fordi, at der er nogen, der værner om det eller noget som helst. Men det er lidt imponerende. Det lå inde i et skovbryn. Endnu et billede af månen. Så var jeg ude ved en kammerat, mens han var ikke hjemme. Så tog jeg ud til ham, fordi jeg skulle lige kigge på hans bolig og noget. Og mens jeg alligevel var derude, så var det jo ved at være mørkt og sådan noget. Så tænkte jeg, tager der lige nogle billeder. Det gør der lige. Så tager jeg lige nogle billeder. Der prøvede jeg så for første gang at lege med lys. Så det blev sådan noget her. Og hvis I ikke kan se, så står der så Brian. Bare bag og spejlvendt, ikke? Yes. Det skræmmer med lommelygt. Og igen, lommelygt. Ligesom om jeg går sidevejs, kan I se det? Dut. Men det er nok fordi, jeg har haft noget mere med. Men det er lidt svært at vurdere, hvor man egentlig skal skrive det hen, når man ikke rigtig... Så prøver jeg nemlig også at skrive The Danish Boombas. Men det er bare alt for langt det ord, til det kan lade sig gøre. Så det lå jeg lige med. Og så har vi en flymaskine, det ser lidt fedt ud. Og så har vi det, som jeg bruger som, hvor er det henne, er det, jeg tror det er over på min engelske kanal, jeg tror nok, eller er det min danske, nej det er min danske kanal, der har jeg det her som banner, og det synes jeg er lidt fedt. Det er igen stjernekaster og en spiral, der går baglæns, det er allerførste gang, jeg gør det med stjernekasteren, det synes jeg bare, det så lidt blæret ud. Det er bare lidt synd, at der er det der slør af min hånd, det er sådan lidt træt af, men sådan er det. Og så har vi et billede her, som jeg synes er sådan lidt sejt. Jeg har forsøgt at efterligne en, som er ret skrab i det her stjernebillede, halløj her. Så derfor har jeg stillet mig selv med, i forgrunden, med en lygte pegne ned på jorden. Det giver ligesom en idé om, at der står jeg. Det er fedt. Og så har jeg prøvet at tage nogle stjernebilleder i hans baghave. Og så har jeg kastet noget lys hen over det, så det kommer til at se sådan her ud. Det er det nok en af dem, jeg er stolt af også. Og så var det der skovbryn, jeg snakkede om før, hvor der lå sådan en træ væltet. Det er simpelthen her. Og så har vi... lys og lidt tåge og noget. Og så er det kommet til at se sådan noget. Det synes jeg faktisk er lidt fedt. Det er et rigtig godt billede. Der er bare meget ISO i det. Og ISO går ind og ødelægger billedet, synes jeg. Det er lidt sådan. Men igen, man lærer stille og roligt hen ad vejen. Så er det tid til ørne pipfugle. Yes. Jeg har været ude, og jeg er virkelig besat af at fange sådan en ørn der. I et godt billede. Men det er ikke helt lykkedes mig endnu, kan jeg nok godt se. Det står ikke helt så skarpt som mange af dem, der lægger billeder ind på Facebook. Og sådan noget. Så sidder jeg bare og savler. Hvor er det flot, den pipfugle der. Indtil videre, så er det her resultatet. Wow. Nej, det synes jeg heller ikke. Og mere af det der rovfugleværk der. Der er lige en gang imellem, så er der lige et eller andet, der kunne tyde på at være et godt billede. Og det er det så ikke helt alligevel. Og så når man zoomer ind på det, så er det lige knap så godt, som man har regnet med eller håbet på. Så er vi under en bro. Under den hvide bro. Ha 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 ha. Meget skægt egentlig. Nej, Brian. Okay. Jeg kører ud med skolebørn, og så smider jeg simpelthen lige mig selv herud om aftenen.
Og så tog jeg noget lys med, og jeg tog noget ståluld med, og en lighter, og en kæde, og et piskeris. Og så prøvede jeg at tage nogle stjernebilleder, og så prøvede jeg at lave det her. Og man lærer igen stille og roligt, som tiden den går. Det her, det er så, hvor der er for meget der er for meget af det ene eller andet på. Og jeg tror næsten, det er for meget ISO. Så jeg prøver lige at dæmme lidt ned for det, og dæmme lidt mere ned for det. Så nu begynder det lige noget, som alle de andre, de laver. Sådan, hvor man siger, det er egentlig fedt, det der. Det er egentlig cool jul. Og så er der næsten ingenting. Men igen, den var ikke helt. Jeg var lige hjemme og kigge på nogle indstillinger, så tænker jeg, eller ikke indstillinger, men hjemme og kigge på nogle redskaber, som jeg måske kunne bruge til det samme formål i stedet for. Så det vil jeg, jeg vil prøve igen. Jeg vil prøve igen, fordi det gik ikke helt som planlagt første gang. Det der, det er nok den bedste af dem, jeg tænker, synes jeg har. Men det er godt nok så. Så prøver jeg også lige at lave en, hvor man sådan snurrer den rundt om sig selv, i stedet for bare. Det blev ikke helt så godt, som jeg havde regnet med. Men igen, man skal også huske, at det er ild, og det gløder, og det er flammer, man har med at gøre, så man skal også lige passe lidt på, og jeg har trods alt også sikkerhedsbriller på. Det vil jeg lige have lov at pointere. Den her lampe her, den synes jeg, den er lidt spøjs eller skæg, fordi den står ude midt på en græsplæne og lyser græsset op. Ja, det er lidt mystisk, hvorfor man har valgt at gøre det, men det er så åbenbart sådan, at byen den har valgt at sige, at vi skal have lys på vores græsplæne. Den græsplæne, den skal ikke være mørklagt, det giver vi ikke. Og jeg tog sådan lige et billede mere af den. Og tilbage til broen, og der har jeg så taget nogle forskellige. Hvad djævels, kommer det igen nu? Okay. Ja, så kan jeg faktisk. Det er faktisk fedt det her. Det vidste jeg slet ikke, det var sådan, det var lagt ind. Og det er fedt det her. Det kan jeg godt lide. Det går helt amok over. Okay, så I synes nok ikke, det er fedt, men fair nok. Går du igen. Det er en af mine rekvisitter, jeg har herhjemme til at stå oppe bagved mig, når jeg laver YouTube. Den har den all you need is love. Det siger sig selv. Der er ikke rigtig noget at komme efter. All you need is love. Du. All you need is love. It's all right. Så har vi den her, hvor jeg forsøger at stætte den oven på min telefon for at få en refleksion. Så du kan godt se, at der er mere fokus på refleksionen, end der er på selve hjertet. Så hvis du synes, det virker mystisk, at det er så utydeligt, så nej. Der er faktisk en årsag til det. Der er en mening med galskaben, du. Og her, der forsøger vi så at få dem begge to i fokus. Men der er ingen tvivl om, at hjertet er i fokus. Og det er noget med, at hvis du lyser den genstand op, du har planen om at tage billeder af, så er det lige her. Så bare lys den op. Og så er det høj eksponering og hurtig shutter, eller hurtig lukketid. Så får du det her, hvor lyset ligesom forsvinder, og så skal du bare sørge for, at lyset ikke rammer din baggrund. Fordi så kan du lave det her med mørklagt baggrund. Altså, der er nogen, der er super gode til de her billeder her. Det her er jo første gang, jeg prøver det, men hvis man nu havde lidt mere end bare én lygte, så kunne man måske prøve at det kunne være fedt, det vil prøve. Men det er sådan set det der, hvor du så ikke rigtig har noget baggrund, men du har kun, du har fokus på den der, ikke? Det synes jeg, det er fedt. Nå, det er det samme igen. Okay, så har vi set nok billeder af det, så kan vi ikke se mere af det. Det er jo fæsen udgave. Hold da op, der er mange billeder af den. Stop dig selv, mand. Stop dig. Nå, det er det sidste billede. Okay. Ja, det er lidt ked af, fordi der skulle faktisk have været nogle flere billeder med belyst herude. Der har jeg nemlig også lavet noget med noget rødt lys og noget. Den synes jeg faktisk var lidt fed. Men igen, det er nogle af de billeder, jeg har taget for nylig, hvor jeg sådan ligesom er lidt stolt af, og synes, de er lidt fede og sådan noget. Så det er helt sikkert. Det er ud at tage nogle billeder, ud at komme i gang. Der er ikke andet for, det er det, jeg vil sige. Og så kan du selvfølgelig selv sidde og vurdere, om jeg er god til at tage billeder eller ej. Jeg har aldrig sagt, at jeg er knaldhamrende dygtig, fordi øvelse gør kun mester. Og husk det, øvelse gør mester. Godt, jeg tror vi, det var vist det for i dag. Sådan der. Jamen ved I hvad, det var simpelthen mig, der kiggede billeder sammen med jer. Jeg ved ikke, hvad I synes om det her, men jeg synes faktisk, at det at bare tage billeder, det at komme ud og få taget nogle billeder, det er lidt fedt. Det er lidt sejt, det er lidt lækkert, det er cool. Man er nødt til at komme ud, for uden at komme ud, så får du ikke den øvelse der. Så hvis du er billedinteresseret, så synes jeg, du skal se at komme ud og få taget nogle billeder. Jeg håber, det her det kunne inspirere dig til noget. Der er ikke rigtig andet at sige til det, end det. Ud, få noget øvelse, kom i gang, sæt i gang, gør noget. Og det var det for i dag. Så er der med at komme efter, hverken for dig eller mig eller andre. Så jeg siger tak, fordi du kiggede forbi. Det var den danske brumbasse. Hold den flyvende. Du har glemt at trykke optage, har du ikke? Nå ja, det har jeg til. Det er rent standard. Mod jer, så vi hopper lige
herover til mig, og så kigger vi lige på, hvad der sker herinde i skærmen. Held og lykke med at hoppe. Prøv med at hoppe. Lad os hoppe ind i det. Der er så mange, der siger det. Jeg forsøgte virkelig at undgå det, men jeg kan godt se, at den lande bare lige gør dusch. Og det er ikke så fedt. Det er not so cool-agtigt. Jeg prøver så lige igen. Sådan der. Godt så. Utroligt som ting, de kan drille i dag. Det er bare dejligt, når de gør det. Det elsker vi alle sammen. I lygterne skær. Du. Når lygterne tændes. På gadeoverhed. Så går jeg alene og tænker på dig. Vi mødes tilfældigt i lygterne skær, og du fulgte med mig. Jeg lukker dig ind.